Vi har særlig fokus på bæredygtighed, fordi vi meget gerne vil bidrage til de store udfordringer i samfundet. Samtidig er det 9 områder, der er rigtig meget op i tiden, og som samfundet har behov for. Vi har en række bæredygtighedsområder inden for det energirelaterede, og en af de, der er rigtig vigtige lige for tiden, det er jo at være med til at omstille transporten til at være mere grøn. Det er jo virkelig en udfordring, og vi har jo været gode til at reducere energiforbruget alle mulige andre steder, men transporten er stadig et hovedproblem for os. Og vi vil meget gerne bidrage til at elektrificere så meget som muligt, og det, der ikke kan elektrificeres, for eksempel den tunge trafik i form af skibe og fly, det vil vi lave nye bæredygtige grønne brændstoffer til. For at lykkes med det, så skal vi netop have meget mere grøn el ind. Og derfor er en af vores bæredygtighedsområder også elproduktion og distribution. Og der går det jo ud på, at vi skal have meget mere grøn el ind i form af vindmøller, solceller og den slags ting. Det, der også er væsentligt, når vi snakker energi, det er jo ikke kun at kigge på at producere mere energi. Det, der også er super vigtigt, er jo, at vi også sparer på energien. Så det, der er et af vores områder også, er at være effektiv energiforbrug og have den rigtige sektorkobling mellem varme, el og gas osv. Et andet meget vigtigt område for os er hele by- og bygningssiden, hvor vi meget gerne vil med nye materialer, nye processer være med til at spare energi på hele byområdet, således at vi mindsker CO2-aftrykket. Men det er også noget med at lave byerne bedre at leve i for folk. På landbrug- og fødevaresiden vil vi også meget gerne bidrage, hvor vi meget gerne vil være med til at udvikle teknologier, der mindsker CO2-aftrykket, pesticideaftrykket. Det kunne være selvkørende robotter, der kører rundt i markedet og plukker noget ukrudt i stedet for at sprøjte på det. Vi har rigtig meget fokus på er også det, vi kan kalde smart produktion. Og det er selvfølgelig at gøre hele produktionen meget mere fleksibel, effektiv, men også at udnytte robotter, således at vi gør det mere effektivt, men også måske mindsker behovet for arbejdskraft og gør det lettere for folk at arbejde i produktionen. Vi har på Engineering også et stort ønske om at bidrage inden for sundheds- og velfærdsområdet. Og det kan jo for eksempel være med exoskeleton, hvor vi påbygger en form for robotteknologi på mennesker, således at de ikke nedslides så meget i forbindelse med produktion og andre ting. På området for genbrug og cirkulær økonomi er vi meget aktive. Vi synes jo, at det, der er rigtig vigtigt, det er at kunne genbruge materialerne til det højeste niveau. Således at hvis vi for eksempel har plastik, at vi kan nedbryde det og komme så tæt på noget genbrugelig plastik som muligt. Det er også super vigtigt for os, at vi designer for genbrug. Således at vi fremadrettet bruger nogle materialer, der er fra starten af egnet til, at vi kan opløse dem eller genbruge dem til højeste niveau. Og et eksempel er jo plastik, hvor vi meget gerne vil genbruge plastik både med mekanisk genbrug, kemisk genbrug, biologisk genbrug og komme tilbage til en form, der er så tæt på muligt for det originale plastik. På miljø, natur og biodiversitetssiden er vi også meget aktive, og vi har virkelig nogle ønsker her om at gøre en forskel. I den forbindelse er vand et interessant område, fordi at vi skal jo have vand som rent drikkevand, men vi skal også bruge vand til mange andre områder, og det at rense vand i vores spildevand er jo også super vigtigt. I dagligdagen forsøger vi jo på Engineering og Science at komme op med nogle projekter i samarbejde mellem de forskellige institutter. Men vi gør også det, at vi forsøger at spille ind i Aalborg Universitets overordnede missioner. Og i den forbindelse er det jo vigtigt for os også at inddrage virksomhederne, således at vi gør det i samarbejde med det omgivende samfund. Det, der egentlig er så essentielt, når man har et flerpartnersamarbejde, det er, at man har adgang til hinandens kompetencer. Aalborg Universitet har også et kæmpestor glæde af, at vi er med, fordi vi har nogle kompetencer udi at bruge et materiale, udi hvad der skal til for, at det er brugbart. Det er helt afgørende for os at have samarbejde med forskellige virksomheder. Vi kan ikke komme med løsninger til byggeriet
uden at have erfaringer, samarbejde med virksomhederne. Jamen, vi samarbejder med Aalborg Universitet, fordi det giver os muligheden for at arbejde med nogle teknologier, som måske er en tand længere frem end markedet der. Så de her samarbejder, det gør os i stand til hele tiden at være relevante. Hele tiden at have nogle produkter, som tapper ind i tiden, sådan at vi kan være på forkant med markedet hele tiden. Kryhrs rolle som rådgivende ingeniør er jo i særdeleshed at bringe de nyeste og bedste teknologier i spil ude hos vores kunder, som er forsyningsbranchen og vandbranchen i særdeleshed. Og Aalborg Universitet er fantastisk at arbejde sammen med på grund af deres løsningsorienterede projektstruktur. Vi trives godt i den måde, vi samarbejder på, og de er vant til at arbejde sammen med både virksomheder og forsyninger, så vi alle sammen kan få noget godt ud af de projekter, vi har. For us, this collaboration has been extremely fruitful, and I would say that we have actually seen some outcomes that we didn't expect. That means that that our customers don't have to replace the products after 10 years, but can extend it, so we are consuming less material of the world, meaning less carbon footprint. Det her område er vigtigt at forske i, fordi det i sidste ende er, i hvert fald for mig, den næste generation af naturovervågningsredskaber, og dem har vi virkelig behov for. Så noget som spildevand, slam, madaffald, og de indeholder en masse kulstof, og den kulstof har vi så specialiseret os i at lave om til flydende brændstoffer. Det er et vigtigt område for os at forske i, fordi det har stor impact på vores samfund og den måde, vi klarer os igennem den grønne omstilling. Det, at forskningen taler ind i en bæredygtig fremtid, det er jo super essentielt, fordi det er det, der er med til at forme fremtiden. Det mest fascinerende det er jo, at vi kan komme til at spise en ressource, der er overalt i hele verden, sådan at vi kan brødføde verden fremadrettet. We change the world one step at a time. A little bit every year. We improving the technology we're using to make it easier for everyone to live in a greener society and a better environment.